Thomas Loft, velkommen til. Tak. I weekenden står den på Holstebro på hjemmebane på Jysk Park. I første runde af 3. division i denne sæson blev det til udebanesejr til os i Holstebro. Hvad for et kampbillede tror du, det bliver på søndag? Jamen, Holstebro er jo et hold, som er en udfordring for alle i rækken. Jeg tror, det bliver et kampbillede, hvor at Holstebro, lidt ligesom de plejer, står lidt dybt i banen og vil gerne lukrere på omstillinger. Vi skal prøve at minimere de her tilfældigheder i kampen. Jeg synes, at vi er et bedre hold end Holstebro på de fleste parametre, så det handler for os om at spille et struktureret spil, og så egentlig bare spille ud fra det, vi kan. Vi kan se et på resultaterne, at Holstebro kommer fra en uafgjort mod Middelfart, som der ligger suveræn etter i 3. division. Hvad siger det lidt om Holstebro lige nu? Ja, som før, at det er et hold, som er kompetitivt. Jeg synes, at de vil gerne lukrere på omstillinger, stå lidt dybt i banen. De er gode i på deres standarder i deres duelspil. Så vi skal prøve sådan ligesom at undgå de her dueller og så være først på rummet i stedet for. Og så hvis vi så kigger lidt på os selv, så kommer vi fra en 3-2 højre ude mod Ishøj på en svær udebane. Mange gode ting fra den kamp. Hvad skal vi tage med til søndagens kamp? Jamen, vi skal tage det her kompetitive gen med igen. Altså, jeg synes, det var en god indsats, faktisk også bedre end præstationen egentlig var. Jeg synes ikke, det var sådan, at vi var helt vildt gode i den kamp der, men vi lavede en god indsats ind i kampen, og det skal vi tage med videre og krydret med en lille smule mere struktureret og bedre spil, så kan det blive en god kamp på søndag.